Det er et notat om aftennattevagten fredag den 5.-6. december 14, hvor det drejer sig om mit generelle indtryk af forløbet. Ad belastning, kolon, arbejdsopgaver af større og mindre, primært mindre karakter, konstant, uden pause stort set, ved telefonopringning, samt henvendelse ved stuegang på afsnit, punktum. De fleste opgaver var formentlig ikke indiceret til varetagelse i en aften-nattevagt, og skulle have været foretaget i dagtiden. Jeg arbejdede stort set uafbrudt fra kl. 15.00 til 05.20. Dags dato, den 6.12.14, punktum. Episoder, kolon 03.00, cirka opringning omkring om det var i orden at give en patient prednisolon allerede ordineret i EPM imod tumor cerebri associeret hovedpine, punktum. Omkring klokken 19.00 opringning fra sygeplejerske omkring, jeg havde set penitallene for en kvindelig patient, som jeg havde fået at vide ikke var i behandling for febril peni, men dog aspergillus inficeret, punktum. Jeg spurgte, om hun havde kigget på disse selv, specielt leukocytter. Det havde hun ikke, fordi hun sad og spiste. Hvortil jeg svarede, men jeg har desværre prioriteret anderledes, og jeg er i gang med noget nu. Kan du ikke tjekke tallene for mig, når du er færdig med at spise, og ring og fortæl mig, hvad leukocytterne er, fordi det er så travlt. Og så blev hun sur. Efterfølgende på 50.14 blev jeg tilsvinet foran bagvagt Jonas af førnævnte sygeplejerskes leder, som påstod, jeg havde overfuset sygeplejersken i telefonen, hvilket jo ikke var sandt. Punktum. Desuden spurgte denne ældre leder, hvor jeg kom fra, af UIS årsag, og var generelt nedladende og helt uden forståelse for den samlede situation. Punktum. Episode, koneren, Anita, havde indlagt en ambulant patient og iværksat sondernæring, men lad undertegnet tage stilling til at indføre IEPM og ordinere medicin herunder patientens insulin, som hun ikke havde nævnt. Således var patienten dysreguleret, og jeg skulle udfylde insulinskema midt om natten klokken 3-4 stykker. Og den instruks, jeg benyttede, som var meget specifik omkring det emne, kendte sygeplejersken ikke, desværre. Men det blev løst alligevel.
så var der, eller punktum, så var der en del patienter, som skulle have godkendt deres medicin, efter de var blevet indlagt. Punktum. Så var der opringninger omkring en patient, der hostede, men ingen symptomer på noget som helst livs. Trune, hun havde netop fået mykomyst, patienten, og det skulle jeg så tage stilling til efter midnat. Og jeg kom med en masse råd og forslag, og blev ikke ringet op igen, fordi patienten selvfølgelig ikke fejlede noget alvorligt, men bare hostede stille og roligt. Der var ikke noget i det, men jeg skulle kaldes op alligevel til dette. Generelt som ikke særlig stor forståelse for, at det var første vagt, trods mine undskyldninger hele tiden, samt forklaringer om, at det var min første vagt. Og jeg undskyldte på forhånd og bad dem om at advisere mig om de normale procedurer. Punktum.